hedder Stine, og jeg er afdelingschef for 3. Hej Nicolaj, jeg er glad for, at jeg måtte komme. Tak skal du have. Mange tak. Nå, Nicolaj, jeg kan se, at du har lavet en ansøgning. Ja. Jeg vil gerne høre lidt om, hvem du er. Selvfølgelig. Jamen, jeg er glad, selvsikker, har meget god formål og er rigtig glad for nye udfordringer. Mm-hmm. Og ikke bange for at gå ind på nye områder eller møde nye mennesker. Ah, okay. Hvad har du af stærke og svage sider? Jeg er rimelig god til erhvervsøkonomi, service, engelsk, dansk, IT, teknologirelateret. Det er en fritidsinteresse, det kan jeg rigtig godt lide at lege med. Okay. Så ja, det er sådan set det. Ja. Er du god til at sælge dig selv? Ja, jeg er rimelig god til at møde nye mennesker og snakke med dem, og kan også påvirke dem til at købe de ting, jeg nu synes vil være bedst for dem. Eller komme med gode argumenter for at købe det, jeg har. Ja, det er godt. Hvad har du lavet før? Hvad har du af erfaring? Jeg har arbejdet meget mere i butik. Det har jeg gjort lige siden jeg faktisk kunne arbejde. Og så har jeg ellers samlet en masse erfaring op der med at møde kunder, snakke med kunder, håndtere nye kunder. Ja. Og sørge for, at man opfylder deres behov. Og påvirke måden, de selv lader mærke til. Ja, det er godt nok. Hvad er dine interesser? Hvad har du af planer? Mine interesser er, at jeg er rigtig glad for mine dyr, mine hunde, og gå ud og lave noget. Og kan rigtig godt lide at holde mig selv beskæftiget. Mm-hmm. Mine planer for fremtiden, det er, at jeg har ikke sådan decideret nogle planer, men hvis jeg skulle sige noget, så vil jeg nok sige, at jeg vil gerne have mig et fast arbejde og have et dejligt hjem, og så et sted, hvor jeg kan have min base og bygge det op. Mm-hmm. Hvorfor søger du her? Fordi at jeg synes, det er en rigtig god udfordring, og udvikle mig selv her, og samle en masse erfaring ind, som jeg kan få her, som jeg ikke kunne få det andet sted, jeg arbejdede, hvor det var en butik. Her der er det mere telemarketing, mere teknologi og mere flere varer og andre specifikke krav, der er her. Mm. Men det er sådan. Er du mødestabil? Ja, jeg har aldrig haft en sygedag, der hvor jeg arbejder, og jeg har altid været den, der har mødt på arbejde, når andre har meldt sig syg. Mm. Og har altid været klar til at møde på arbejde, hvis det skulle være. Hvad med transportmidler? Jeg har bil, og jeg har ingen problem med at flytte, hvis det ikke skulle være, at det skulle være til en anden butik. Nej, okay. Godt, fordi du søger sådan lidt rundt i landet. Ja, det er jo mange butikker. Ja, altså hvor har du hørt om ansøgningen her? I der hvor jeg gik i skole på HG2, der har jeg så også haft kigget på Jobnet, og der så jeg, at I havde en annonce, hvor det var, at jeg synes, det kunne være interessant, så jeg gik ind og så læste noget mere om det på jeres hjemmeside, og så jeg, at det var her i nærheden af Nykøbing, så jeg valgte at søge her. Ja, okay. Det er også, vi har jo mange ansøgere, men jeg vil i hvert fald sige tak, fordi du kom, og så får du i hvert fald besked. Det var da flot. Er det i orden? Du må have en god dag. Det er godt, tak alligevel. Ja, tak.